Altså, nu var jeg jo i den situation, så jeg uddannede mig jo egentlig, da jeg var halv gammel, fordi jeg holdt 340 års fødselsdag samtidig. Så det tog kun mig i 2,5, men så vidt jeg ved, så er det omkring 4 år nu, det tager for at trække, det tager sig at uddannelse med skole og folk og praktik og muligt. Jeg er nu på, hvad hedder vi, Aarhus Ude på teknisk skole herude. Ja. Selvfølgelig andre steder rundt om i Danmark også, men det er en tættest på herude. Ja. Og på, i den sammenhæng, med hvad det er, hvad vi, hvad vi laver, eller? Ja. Ja. Eller hvad er det sådan, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Fordi som helhed, det er jo, altså det er jo, vi lærer, hvordan vi, nu får vi mange gange sådan nogle stykker hjem, kød for eksempel, hvis det er det, du tænker på. Ja. Hvor vi så skal dele den op. Da jeg i tidernes morgen blev udlært, så fik vi jo mere eller mindre halvdyr hjem. Og ja. Så en kvart ko og noget, som vi skulle selv skille af, men det bliver mere og mere, hvor det er, kommer hjem med nogle små stykker her, hvor vi så deler det mere. Ja. I små stykker. Så det er det selvfølgelig at få det bakket i bakkerne og så af. Præsenterer op i listen, at jeg ved, at de havde kommet. Hvad synes du om din uddannelse? Jamen, jeg er glad for. Jeg er glad for at arbejde med kød, og jeg er glad for, at de har lidt håndværk, i stedet for, at det bare skal være det, man kalder glasbrag til. Altså, hvor man køber hjem bare og putter en pakke i det. Så det er så et stykke helt frostflæsk, vi har. I kan se på grisen, som vi så skal have i stykker. Så skal vi have steg med ridser. Vi spørger bare, om der er mere, vi skal have. Når vi har rigtig stræk og tilbud, så er det jo meget risikere, hvis ellers sådan. Det handler sådan en palle der, sådan der. Okay. Så der skal skæres nogle rigtig stræk. Men I er jo nok til, hvor det er henne på grisen. Er I klar over det? Ja. Det er det, der sidder heroppe imod ryggen. Du prøver at spille dig sådan der. Og du benene ned her. Der sidder brystvorteren. Det er det, man kalder en. En brystflæsk. Altså, havde du noget? Ja, det har jeg i 15 år. 15 år? Ja. 16 faktisk. 16 år. Og jeg startede det lærer i Rosen. Og der var jeg derude i knap 10 år, så har jeg så været her i 7.